en lang række virksomhedssammenhænge. Og Copenhagen Science City er også i dag, og vi blandt andet sammen med Infusor, en cleantech virksomhed, som er specialiseret i luftrensning i, hvordan gasser udvikler sig. Jeg ved lidt præcis, hvad jeg lige talte med Lars, før vi står her i dag. Vil vise, hvordan en dekontamineringsrobot, tror jeg godt, den kan kalde den, virker. Sådan en, der renser luft og er med til at sørge for, at multiresistente bakterier ikke ødelægger livet for patienter efterfølgende. Faktisk ikke nogen lige problemstilling, faktisk en rigtig stor problemstilling. Det får I mulighed for at se mere til, når I kommer rundt i huset på etagerne senere. Det her var ikke blevet til noget. Det her, som er et meget betydningsfuldt ting for os, men også for, håber vi, for rigtig mange virksomheder og senere borgere, kunder og forbrugere derude, var ikke blevet til noget uden en meget tung og en meget vigtig håndsrækning fra industriens hold. Både for at give gode råd i tidligere faser, som sparringspartner i tilblivelsen af det endelige projekt, og så selvfølgelig med en meget betydelig økonomisk situation. Tusind tak for det, Mads og fonden. Vi forventer, vi håber, og vi vil knokle for at huset for rigtig, rigtig mange brugere. Jeg er rigtig glad for, at der er rigtig mange virksomheder til stede i dag, både offentlige og private. Jeg er rigtig glad for, at alle de vigtige aktører er her i dag, som får med til at gøre det her ikke bare til et fantastisk sted at arbejde, men også til et vigtigt sted, for det giver mening i de forskellige roller, vi har, når vi er virksomheder, når vi er uddannelse, når vi er kommuner, når vi er sygehus, eller hvad vi nu er. Jeg ser i hvert fald frem til samarbejdet med alle jer, den rolle, jeg nu kan få lov til at spille, og håber på et udbyttet samarbejde. Og med de her ord, så vil jeg rigtig gerne give ordet videre til Mads Nebel, som er administrerende direktør i Industrien for. Værsgo. Tak for ordet, og fordi at Industriens Fond må være med i dag. Vi har haft en fantastisk rejse sammen med Metropol. Der var nogle tidlige visioner, og som der blev sagt, så fik vi lov at have en holdning. Jeg er glad for at kunne konstatere, at man ikke har lyttet til alt, hvad vi sagde, som forstået, at man har sørget for nemlig at kombinere flere verdener. Vi tror på i Industriens Fond, at det her med at arbejde på toppen af nogle offentlig-private samarbejder er utrolig vigtigt for dansk industri og erhvervsliv. At det giver nogle helt særlige udviklingsmuligheder, en form for også offentlige testlaboratorier, som betyder, at også ude i verden, at man får tillid til de kundskaber, vi har. Der er nævnt 2 af de allerstørste områder, som Danmark har styrkepositioner på. Der er nævnt cleantech-området, men der er også nævnt hele medtech, som noget af det, hvor vi har som Danmark en førerposition på global plan. Vi har været glade for, at nogen vil stille deres rigtig mange kyndige bachelorer til rådighed for dansk erhvervsliv, og tilsvarende at dansk erhvervsliv så forhåbentligvis også kan give noget den anden vej. Den her symbiose udtrykt også i øvrigt i resten af huset, og jeg kan være svær at styre, så jeg har tilladt mig at stikke hovedet ind af et par døre undervejs heroppe, og er meget imponeret over det niveau, både de studerende står aktivt og arbejder, men også den teknologi, man på den måde kan få blik for. Så tak fra Industriens Fonds side for samarbejdet med Stefan Hermann, men ikke mindst er jeg ked af at må sige til dig, Stefan, særligt til de mange kolleger, som har båret projektet og har sørget for, at vi har følt os meget, meget trygge hele vejen undervejs. Og helt som det så er det heller ikke der sådan i hverdagen har fået lov at stå på den anden side med nogle gode kolleger, som har været glade for samarbejdet. Så tak for samarbejdet til jer. Jeg ved ikke, om det er mig, der skrætter, men det er i hvert fald ikke meningen. Fordi hos os er der kun glæde og begejstring.
Og det kan godt være, at vi lidt har bevæget os ind i projektet med bind for øjnene, hvor det vil havne. Men heldigvis ved kyndige folk jo, at det der ikke er bind for øjnene, men det er en anden måde at se verden på. Og det er det, vi håber på kommer til at ske i det her hus og de her rammer. Så tak for samarbejdet her. Nu skal jeg give ordet til Christian Baser, nogle mand, der sidder der, som er administrerende direktør i Dansk Design Center. En vigtig bidragyder i den offentlige refleksion om innovation i Danmark og faktisk også internationalt, og en figur med en lang række bøger på banen, som næsten altid hedder noget med innovation, men den seneste hedder faktisk Form Fremtiden, som også er titlen på dit oplæg, Christian. Velkommen. Tak. Ja, man kan sige, når man kigger ind i en anden verden, som vi ser der, så er det ikke godt at vide, hvad det er for noget, man kigger på. Man kan også kigge på forsiden, eller på naboen, eller et eller andet helt andet derinde. Men det, jeg vil sige lidt om først og fremmest, det var, at det her det er jo sådan en form for fuldstændig naturlig udvikling af det projekt, Steffen har gang i, og det vi i det hele taget er gang i her i Danmark, nemlig at være på forkant med måder at arbejde med teknologi på, men også at arbejde med mennesker på. Og det her med at skabe et lab, eller nu hedder det praksis- og innovationshus, det er dejligt dansk og mundret, når jeg bevæger mig sådan uden for landets grænser, hedder det så Innovation Labs eller sådan noget. Det der med at håndtere den kompleksitet og den hastige forandring, der sker i øjeblikket med teknologi, men også med nye brugerkrav, nye forventninger fra borgere, fra patienter, og helt klart også nogle nye forretningsmodeller og nye modeller i erhvervslivet, som man skal forholde sig til, hvis man er blandt, kan man sige, fremtidens medarbejdere i sundhedssektoren eller velfærdssektoren. Og man kan sige, at det at skabe sådan et sted her er jo på en eller anden måde at lave ikke det er en portal, men det er i hvert fald en måde at forbinde det indre og det videre på. Fordi den kompleksitet, jeg har nævnt omkring teknologien og omgivelserne, jamen den gælder jo faktisk også de offentlige systemer, vi har bygget, altså de uddannelsesinstitutioner, vi har bygget, de offentlige organisationer, hospitalerne, forskningen, hvor vi har lagt lag på lag af viden og faglighed og kompetencer og organisering og processer og regler og lovgivning. Og det betyder, at vi har faktisk også en form for indre kompleksitet, vi skal håndtere. Og det, man navigerer mellem den indre system og den ydre kompleksitet, det er måske noget af det, som sådan et praksishus kan være med til, fordi de kan være med til at gøre tingene så dejligt konkrete, og det kan være med til at bringe rigtig mange forskellige fagligheder og professioner i spil i øvrigt i et offentligt-privat samarbejde. Jeg har også givet sådan en underoverskrift i mit oplæg, som hedder sådan design-drevne eksperimenter som en vej til vækst og velfærd. Når jeg siger design-drevne eksperimenter, så er det egentlig blot for at sætte nogle fine ord på igen det, som jeg forventer kommer til at ske her, nemlig at man har en model, en måde at arbejde på, hvor man sætter brugerne i centrum. Det kan være brugere som medarbejdere, det kan i højeste grad være brugere som rigtige borgere eller patienter, hvor man arbejder nysgerrigt, udforskende, eksperimenterende. Der er ført flere designer i rummet her i dag, kan jeg se, så jeg skal ikke sige alt for meget om, at man er for meget klog på deres faglighed, som sådan halvstuderede djøffer. Men man kan sige, at det med evnen til at være konkrete er noget, som designer er rigtig, rigtig gode til, når det handler om at skabe fremtider. Og i Dansk Design Center har vi sådan set selv prøvet at sætte den medicin og sige, at vi har simpelthen bygget sådan en organisation op, hvor vi kigger på, hvem kommer der nye trends udefra, og det må man også gøre her, altså kigge på, hvad er det for nogle nye teknologier, nye muligheder, nye krav og forventninger, hvad kunne det betyde for os? Det vi så gør, som det andet, det er at involvere brugere i at teste og afprøve, det kan være virksomheder. Hvad kommer det til at betyde i praksis? Hvad kommer det til at betyde også? Hvad skal vi lære noget mere om? Hvad betyder det for et kompetencemiljø som her? Og endelig gå ud i den rigtige verden, som vi også hørte før, og eksperimentere og teste af og prøve af med dem, det drejer sig om. Jeg har sådan tænkt over, om man kunne tillade sig at give gode råd eller være kritisk i dag, og det tænker jeg, at de skal gøre det nu, fordi det er jo kedeligt at stå her om 5 år og så kigge tilbage og sige, at der var noget, der ikke virkede, eller det blev ikke så smukt, som vi alle sammen håbede på at kaste penge efter. Så jeg har sådan set sådan 2 ting, jeg vil komme med, og som måske kunne give sådan yderligere refleksion. Det ene det er, at det her det kan tydeligvis blive et sindssygt fedt sted for de studerende. Og fjernstuderende vil jeg komme her hele tiden. Hvorvidt man får hævet en sådan levende patient eller borger herind og gjort noget ved dem i laboratoriet og udforsket og øvet osv., det vil nok være en udfordring at få det til at ske i praksis. Så jeg ved, jeg tror, der sker noget allerede, men det vil være sådan en udfordring, jeg kan se for mig. En anden, som Mads sikkert er meget opmærksom på, det er det med virksomhederne. Og min erfaring er med offentlige organisationer, også selv nogle af de mest nyskabende og nytænkende, som den vi er på i dag,
det er, at man har en kerneforretning. Og den kerneforretning er stort set aldrig defineret som at bidrage til, at virksomheder skaber vækst eller innovation og nye produkter og nye arbejdspladser. Og det første spørgsmål, man må stille sig selv, hvis ansvar er det, at det sker her? Eller er noget, vi håber på, sådan at biprodukt og det andet fede, der sker omkring fra kernefaglighed og kerneopgaver og læring og didaktik osv. Så det med at spørge sig selv, hvis ansvar er det, og på hvilken måde er det, vi kan involvere virksomheder på. Fra virksomheder, der måske har et ret moden produkt, der har et produkt i markedet, til virksomheder, der kommer bare med en idé og siger, at vi ikke få lov til at bygge noget op fra bunden af, eller måske kommer de bare og tror, der er måske et problem, de kan udforske sammen med gode folk her og andre gode folk. Så det med at se meget differentieret på virksomheden og sige, hvad er deres behov, hvad er deres indgang, og også se på, at der nok er forskel på, om der kommer nogle spændende mennesker i sorte jakkesæt og slips fra Hitachi, eller kommer nogle spændende unge knægte her fra Nørrebro, med en idé til en IT-startup. Der er sikkert forskel på den måde, man skal håndtere deres servicerejser og servicering af dem på. Så hvordan gør man det? Og endelig så er det den, der hedder, at hvis tanken er, som jeg lidt har forstået, at de unge mennesker og studerende skal blive sådan ligesom fremtidens teknologiambassadører, og det er dem, der kan bære viden og erfaring med produkter osv. ud i sundhedssektoren. Jamen, hvordan skal det ske? Altså, man kommer herfra og prøver noget i laboratoriet og prøver nogle fede ting, så kommer man ud i den virkelige verden derovre på Rigshospitalet, og så går ud fra virkeligheden på den hårde måde. Og hvordan får man så alle den innovationskraft, idéerne, teknologien med sig? Hvad gør man her på stedet for at sikre, at der er et miljø derovre, som man kan gå ind i og være en del af, og faktisk få nogle ting til at ske, ikke mindst i forhold til de virksomheder, der må have nogle løsninger. Så det var det ene sådan sæt af refleksioner, og så det andet sæt, det er, fordi jeg for nylig skrev en artikel om troldmanden fra, nu skal jeg sige det rigtigt, fordi jeg sagde troldmanden fra, OZ til en kollega i dag, og det lød som om, jeg sagde troldmanden fra Aarhus. Og det er altså troldmanden fra Aarhus, eller hvad det hedder. Man må også google mig til, for det artiklen var på engelsk, man må google mig til, hvad hedder den der Yellow Brick Road, hvad tror jeg den hedder på dansk? The Yellow Brick Road for troldmanden fra Aarhus, hvad hedder den på dansk? Ja, Gulstensvejen kunne være bud. Jeg fik så fundet ud af, at det hedder vejen med de gule sten. Men altså, det kunne også være Gulstensvejen selvfølgelig. Og det der med Gulstensvejen er, at jeg skrev en artikel om innovationssteder som det her, og nogle udfordringer eller nogle snublesten på vejen af den her gyldne gule stensvej. Og grunden til, at jeg skrev om troldmanden for os, var, at der var et citat derfra, som var så fantastisk fint, at jeg tænkte, jeg ville bruge det. Og citatet er på engelsk, jeg skal ganske vist sådan her. Det lyder bedre på engelsk. The heart is not judged by how much you love, but how much you are loved by others. Og med det vil jeg sige, at jeg er sikker på, at alle her i bygningen og tilstødende bygninger vil elske det her sted. Men stedet skal selvfølgelig stå sin test og sin prøve på, om I bliver elsket af alle de andre. Og den åbenhed, du også nævnte, Stefan, den kommer til at ske. Det er det der er testen, og der man skal stå sin prøve. Bliver man attraktiv nok, åben nok, professionel nok, er der nok adgang, kommer der noget ud af det? Og i den artikel, der omkring de der snubletråde på den Gulstensvejen, der sagde jeg, altså for det første er det vigtigt med lederskab. Altså hvad er det for en drivkraft, en ambition og en vision, der ligger bag et sted som her? Det er jo ikke kun nok at vise sliden og røde løber, og så er bygningen der værsgo. Der skal aktivt lederskab til, for at man kan lykkes. Det andet, der er vigtigt, det giver sig selv, det er netværk. Og det er netværket både i forhold til systemet, kan man sige, og i forhold til den indre verden, og i forhold til den ydre verden, altså i forhold til virksomhederne. Og så det sidste, det er sådan noget ufatteligt abstrakt som legitimitet. Men på en eller anden måde tror jeg, det kommer af at få nogle interessante succeser inden for en rimelig sådan overskuelig fremtid. Og en følelse af, at det her, det er simpelthen, de her folk har gang i noget, der er rigtigt, der virker. Men alt det, I allerede har sagt, gjort og bygget her, så er jeg sikker på, at de kommer til at lykkes med alle de tre ting og mere til. Så endnu en gang vil jeg sige, at det er fantastisk. Jeg glæder mig til at komme rundt og se. Og jeg vil sige alt muligt held og lykke med det her samarbejde med det her sted. Skal vi give en hånd til? Tusind tak for ordene, for rådene og refleksionerne, og vi vil gøre alt, hvad vi kan for at leve op til dem. Nu skal I ud, og nu skal I ned og se, hvad det er, vi har byde på som de første nogensinde. Kan vi vise det frem. Det seneste udstyr kom faktisk i går. Det seneste lokaler blev rækket til i går. Nedenunder står der nogle af vores lektorer og også de studerende, men der står også en vært, som er ekspert på hver etage.
og hvis I kommer i tvivl om noget, så kan verden fortælle, hvad der sker. Vi er jo mange nu, så jeg vil prøve at guide jer lidt, sådan så at vi har en trappe helt nede for enden her. Den fører lige ned på anden sal, hvor vores fysiske trænings- og testlaboratorium er. Så de er der dernede til at starte med. De går hen til trappen der. De to øvrige etager, vores testlejlighed og vores hospital nede i stueetagen, der er trappen der det bedste at tage. Så det skal I bare gøre. Hvis I har sådan et program her, så kan I også lige orientere lidt undervejs, men ellers bare spørg dem, der er navnskiltet med huset på, de kan lede jer på vej. Og så skal I også huske, at om en god halv time, så må I gerne komme herop igen og få et glas og noget at spise også. Og ikke mindst videre snakke om, hvad det her grund kan føre til. Så velkommen, og værsgo at komme nedenunder.